Altså, i dag, jeg ved ikke, om I kender spillet, men, jeg skal lige introducere mig. Jeg hedder Mikkel, og jeg tror godt, I ved det, hvis I ikke har set min YouTube-kanal. Og det her, det er Nikolaj. Jeg hedder Nikolaj, og jeg er fucking lækker. Ja. Og vi er begge to gode til fodbold. Ja. Og fuck. Ja. Så har vi tænkt os at... Yes! Vi spiller det her spil, der hedder Footpack. Og så skal man åbne nogle pakker med fodboldspillere i. Og Nikolaj, han har lige åbnet Pogba i 90-helvedet. Indenfor. Fuck, mega vildt godt. Og så inde på et store, der kan man købe sådan nogle pakker. Man kan bare hente det sådan. Altså ikke købe med rigtig penge. Men der er penge her i. Hvis man sælger nogle spillere, så får man penge. Det kan man ikke se. Tager lige ud og laver. Og man har uendelige packs. Man kan åbne så mange packs, man vil. Ja. Han har simpelthen 2.002.000 kroner. Nej, 200.000. 200.000. Og så skal vi bruge, og så kan man, så hvis vi går ind på hvis man går, se, det er sådan her, man åbner packs. Ja, så kommer der en spiller frem for. Så hvis man går ind i store her, så er det de her packs, så er der nogle forskellige packs. Dem må man, hvis man ikke har alle kort, så kan man få en ny her i. Og her, der kan man få bare sådan en normal pack. Nej, der får man sådan en no walkouts. Og her får man informs. Og her der får man kun special cards. Ja, der kan man ikke få sådan et almindeligt. Man kan godt åbne sådan en guldkort og så få en inform inden i pakken. Ja, det kan man godt. Det var lidt fucking irriterende. Og vi har tænkt, jeg kan åbne 21 her på. Nej. Jo. Skal vi ikke åbne? Og så skal vi åbne 11 hver. Så er det 22. Ja, og Nick, du må godt starte. Ja, fedt. Nick, han starter. Luk øjnene. Okay. Jeg kigger heller ikke. Er nu? Lewandowski 91. Okay. Det er stadig et godt kort. Det er et godt kort. Det er ikke lige det bedste. Nej. Eller det er jo godt. Ja, det er godt. Men jeg har det. Så åbner du nu. Så åbner jeg en pack. Vi kigger ikke. No look pack. Er du klar? Det er en inform. Den er new, er den ikke? Jo, den er new. Det er Mustafi. Det er Mustafi. Det er... Centerback og Mario Suarez. Sådan en rødt kort. Den har altså... Det er heller ikke det bedste. Vi håber på, at vi får en... Og nu dig. Vi håber på, at vi får en... En Team of the Year. Det var ikke en Team of the Year. Var det? Nej, det er en inform. Er det ikke en inform? Jo, det er. Det er lille... En 83 kun. Det er ikke en new. Det er Pyatov. Det var lidt dårligt. Ej, vi får alligevel Ronaldo. Ham har jeg så. Så det var ikke det bedste. Så er det mig. Okay. Er jeg klar? No look pack. Så... jeg tror lige, det var en Team of the Year. Det er Philip Luis. 87 Wedo. Det er godt nok. Det er fint. Jeg har den. Jeg har også mange. Vi håber selvfølgelig på at få den. Vi har kun fået en new. Den her gang, der kigger vi. Den her gang, nej. Det var det dig. Nosepack. Nej, nosepack. Så skal du trykke på. Skal du ikke med min næse, mand? Jo. Det kan jeg ikke. Kan du ikke ramme? Nej. Så bare gør det med dit øre. Så kan jeg ramme dig. Sådan. Og vi ser inform. Nej, ikke New Payet. 87. Heller ikke dårligt. Lidt godt. Det er fint nok. Så prøver jeg lige med nosepack. Fucking vildt til at ramme. Prøv at ramme lidt længere ned. Der. Nej. Der.
Ja. Hvad ser vi? Vi ser... Nej! Nej! Det er mega godt. Vi ser nogle mega... Nej, vi får nogle mega gode kort. Men han har jo også så mange kort, så. Ja. Vi har kun vi har allerede mega mange packs. Okay, men vi får jo også penge til at åbne flere packs. Vi laver bare altid no look packs. Dem synes jeg er mega sjov. Og så kommer den sådan op der. Så ser vi sådan noget klip der. Ej, det er en lille form. Ej, du mener bare ikke. Det er... Ej, 83. Ej. Kom nu med en time of the Marcos Alonso. Noget lort. Kom nu med den Vi har 15. Vi har 15 pakker tilbage. Nu er 14, når du åbner den der. Nej! Hvad sker der, mand? Det er en dansker i det Jensen. Altså, vi får et godt kort, men altså, ikke spilleren er god, men altså, vi får et godt kort. Altså, det der lille der, det er godt. Men jeg har dem bare. Det der er mega irriterende. Sådan mig. Jeg tror, det er en time of the year, det der. Synes jeg, Der er sådan noget lys, der bare... Kan du se det? Det er en inform. Er det ikke? Nej, det er sådan ikke... Nej, det er jo... Ej, jeg har den. Det er Wayne Rooney. Nej, det er Diego Costa. Ej. Det er Diego Costa. Se alle folk. Jeg ved ikke, hvorfor der ikke er ansigter eller mennesket på. Det er så mærkeligt, det ikke er på. Det er din tur, ikke? Nej, jeg åbner den. Nå. Det er også lige meget. Okay. Fuck, jeg troede, jeg skulle... Hvad får vi? Hvad får vi? Det er en inform, er det ikke? 86. Legende! Det er legende. Ej. Men det er stadig... Og Ronaldo, vi har fået Ronaldo 3 gange nu. 3 gange, hvad sker der? Sådan mig. Så dig. Ej, vi har kun 12 gange tilbage. Ej, det var en inform. Ja, det kan man hurtigt lige se. Han har... Quadrado. Vi får en anden inform. Han er lidt dårlig. Han er lidt dårlig. Han er meget dårlig. Kender ham ikke. Men han er i det mindste new. Så mig, jeg åbner lige en pack. Nu har vi kun 10 packs tilbage. Are you ready? Det er en legende. Vi har ikke fået en team of the endnu. Vi har kun 10 tilbage. Og vi har ikke fået en fucking team of the endnu. Jeg troede, det var en team. Det er new. Nej, det er det. En Signe. Ej, det er ikke dårligt. Det er ikke dårligt. Det er det bedste, vi har fået indtil videre, fordi den er new. Er de bedste af de new, vi har fået indtil videre. Det er den her, synes jeg. Ja. Nu er jeg snart... What? Nå, okay. Vi har 9 gange tilbage. Nu kan jeg snart åbne en special pack også. Jeg har 75.000. Kom så. Ej. Legende. Er det new? Nej. Van Basten. What the fuck? Ej, vi har snart penge nok til at få en til. Så dig. Kom nu, min det bare. Nå, du har set det. Nej, jeg har ikke set noget. Den er inform. Den har Balotelli. Ej, oh my fucking god. Vi har ikke fået en team of 4 endnu. Måske kan det være den sidste pack, som vi får en. Ej ja, det vil være mega nice. Det er Eto. Den har ham har du. Nej, jeg troede seriøst lige, det var sådan en team of the year. Sådan mig. Jeg troede, på en måde lignede det lidt sådan en team of the year. What? Jeg tror, det er en team of the year. Nej, det er sådan lidt blødt kort. Daniel Alves. Shit. Trap. Inform. 85. Og ham her, mega vild målmanden. Kotra. Kotwis. Tisse. Kotis. Det er mig, ikke? Jo, det er dig. Nej!
Det er han, der ikke spiller for noget. Og det var også... Ja. What? No, det er dig nu. What? Ej, vi har... Hvorfor kan vi ikke få... Vi har det her, det er vores 8. forsøg. Nej. 6. Kom nu. What? Nej, det er sådan et lille og blåt et. Det er det der med... What? Prøv at vente om. Nå, ups. Nej, nu lavede jeg. Og Sergio Ramos og Iniesta. Ej, vi har kun 4 tilbage. Kom med den. Team of 4. Var det en time of the year? Ej, what? Noget lort. Jeg tænkte bare sådan, yes, en new inform. Men nej. Noget skrald. Noget lort. Noget tis. Nu får vi noget godt. Kom nu. Nu får vi noget godt. Nu får vi noget sindssygt. Nej. Ej. Kanti. Men hvad? Er han ikke 84? Der er han 85 om mig. What? Jeg synes, han plejer at være 84 i det kort. Det synes jeg. Som mig. Anden sidste. Så er det mig, der får lov til at åbne. Nej! For Lewandowski, din klamopan. Det er mig, der får åbne den sidste. Jeg ved med, at vi ikke får en time of 4. Nej, du trykkede ikke. Kom nu. Vi laver en dansepak. Danser. Oh la Er du klar? Ja. Ej, jeg tager ikke kig. What? Nej, Du skriver ikke nu. Nej. Philip Luis, man. Så fik What? vi ikke. Vi fik engang en time of the Vi year. fik ikke en time of 4. I fucking 22 pakker. 22 par. 22 special packs. Og ingen time of 4. Ingen held. Det kan være, at vi laver en episode. Nina en lille pige. Det kan være, at vi laver en episode 2, ikke? Jo, måske kan det være, at jeg lige når at åbne den sidste pakke her. Jo. Jeg skynder mig lige. Det kan være, at vi laver en episode 2. Ja. Det gør vi, hvis vi får nok penge. Og vi har fået mega mange penge igen. Sådan 22 packs igen. Og så når du også har fået... Ja, jeg skal nok penge. også spille det meget. Så når vi har fået rigtig mange penge, så laver vi en episode 2. Eller faktisk en 3, fordi jeg tror, jeg laver 2, fordi der er gået rigtig lang tid, så jeg laver 2 afsnit. Det gør jeg. Okay, og jeg mangler lige... Så der kommer en 3'er, hvor vi åbner flere packs. Og der håber vi på en time of 4, okay? Wow, man. Man ser helt blå ud. Så 2000 coins mere. Så, nu er den der. Er I klar? Lige meget. Det er lige meget. Kom så. Du får lov til at åbne den. Ja. Kom nu. Inform. Er det en god en? Det er new. Bonucci. Det er fint nok. Det er ikke dumt. Det er faktisk fint nok. 62 kroner tilbage. Okay, du fik lige 4.000. Ej, jeg fik lige 1.000. Okay. Men vi vil sige, vi ses og have det godt. Til vi ses vi har igen. fundet Lewandowski. Vi ses. Vi ses alle sammen. Håber, I har en god dag. Og håber, I vil like og subscribe og abonnere. Så er det bare fint. Like, fordi jeg var med. Ingen packlog. Ja, like, fordi Nico han var med. Hej. Du skal også lige sige hej. Hej. Peace.
Ding. Au.